Gratis, det smitter, og så skulle det til med være sundt. Tusindvis af københavnere fejrer i dag latterens verdensdag. Velkommen til latterens verdensdag på Rådhuspladsen i København. Omkring 30.000 mennesker tog imod invitationen til fælles latter. Genren spænder over alt fra solid latterbrøl til de mere moderate grin. Man skal da lige hen over en tærskel, der hedder, jamen, skal vi stå her og grine? Ikke? Og det skal vi, og alle gør det, så det er bare dejligt. Altså, jeg synes, det er fint. Jeg er imponeret over, jeg havde ikke drømt om, at der ville komme så mange mennesker. Så det synes jeg er altid. Man føler sig jo som en stor familie. Glad familie. Ideen om latter som en fælles disciplin stammer fra Indien. En indisk læge har stiftet den internationale latterklub og udnævnt dagen i dag til latterens verdensdag. Der findes 9 latterklubber herhjemme, hvor folk mødes for at få grinet ud. Kan man godt grine sådan på kommando? Nej, det kan man ikke. Men man kan ikke lade være, at man bliver smittet af glæden, altså. Hver dansker griner gennemsnitligt 6 minutter om dagen, men det gennemsnit hævede københavnerne betragteligt i dag. Det blev til mere end 2 timers grin, og måske en plads i Guinness rekordbog. Til slut en lattersang komponeret af Jakob Haugaard. Stilling langer med håndmål på pladserne! Færdig! Nu! Når man griner af andre, eller af sig selv, så griner man ad, stavet AD. Men man kan åbenbart også grine af sig selv, stavet AF. Det er, når man griner af sig selv, altså helt af sig selv, helt automatisk. Ideen med en årlig latterdag stammer fra Indien, men københavnerne var også med på den i eftermiddags. Der var også en latterdag i Aalborg. Nogen påstår, at når nordjyder har det fantastisk morsomt sammen, så er de lige ved at komme til at le. De, der grinede højst, har måske øvet sig. I hvert fald har de en latterklub i Aalborg.